Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til Danske Bassister. I dag har jeg fået besøg af en bassist, jeg har holdt øje med i rigtig, rigtig mange år. Han er en lille smule ældre end mig, ikke meget, men han har spillet siden gymnasietiden, og det kunne jeg godt tænke mig at høre lidt om. Han har spillet med masse store navne fra Odense i gamle dage, Staff og Ole Friis, og så spillede han med en, der hedder Kim Larsen, og har lavet noget sammen med Anne Lindt, og nu spiller han rundt i forskellige andre sammenhænger. Det kommer vi forhåbentlig til at høre lidt om, mine damer og herrer. Sig velkommen til Bo Kryholt. Og vi kan lave sådan en under- og sikkerhedspladen. Gadesh. Du er jo sådan en ikonisk bassist, hvis man kommer fra Odense af, fordi der har man kunnet følge dig rigtig, rigtig længe, og man har også kunnet følge din bas, som jeg har stående herovre, så hvis I vil høre historien om Bo's fantastiske jazzbas, så kommer den lidt senere. Den er her nemlig. Men først kunne jeg godt tænke mig at høre, Bo, hvordan pokker kom du i gang med at spille bas? Kommer du fra en musikalsk familie, eller hvordan skete det? Altså, der var ikke nogen, der spillede musik i min familie, men min far var meget kunstinteresseret, og kom jo slæbende hjem med alle de her Beatles-plader, og Hendrix, og Stones, og Little Richard, og Miles Davis, og sådan noget. Så det hørte jeg jo, da jeg var ganske lille. Og så da jeg sådan blev lidt ældre, så forstod jeg jo mere og mere den slags musik der, og så det kom ind den vej fra, helt sikkert. Det er det. Det er min far, der har, ja, der har vist mig vejen. Ja. Har du andre i familien, som dyrker musikken? Ja, min søster, min storesøster, Susanne, hun synger. Hun synger, det gør hun stadigvæk? Ja, det gør. Ja. Hun har sin trio, eller jeg ved ikke, om det er trio eller kvartet, men de har deres... Sanne Grøholt. Diva eller et eller andet, jeg kan ikke huske det. Ja, det er noget af den stil. Hun er en god sang, ja. Helt sikkert. Har I så kunne ind som børn? Har I spillet sammen og sådan noget? Ja, altså i starten der, da jeg gik ud af gymnasiet, der lavede vi vores første orkester, New Skin, hvor hun var sangerinde. Der var hun simpelthen sammen, ikke? Der var hun sammen inde, ja. Og sammen med Kjeld Dalla og en, der hed Dennis på trommer, og jeg kan sgu huske, jo, Claus Dalgaard. Ja. Det er tilbage i 83, det her. Ja. Ja. Nej, det er sgu før det. Det er 80, jo. Det er 80. Der har du ikke været ret gammel, jo. Nej, der var de her 17-18 år. Ja. Der lavede vi bandet New Skin. Der var min søster sammen inde. Fedt. Ja. Men hvordan kom du i gang med at spille et instrument? Havde du et instrument derhjemme? Havde du et instrument? Ja. Altså, jeg havde en spansk guitar med en streng på, og jeg kunne spille Smoke on the Water. Det kunne imponere pigerne dengang. Det er der nok ikke nogen, der kan forstå i dag, men dengang, ja. Der var det stort. Altså, og så lå den ned, så jeg spillede sådan med tommelfinger, og så... Da, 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 da. Ja. Og der var der nogle af mine venner, der syntes var helt fantastisk. Ja. Og så var der en af mine venner, Sten Svendsen, han kendte en gut, der arbejdede op i magasin i modafdelingen, depotet hed dengang, en, det er Dennis, der spiller trommer. Og han altså, de skulle bruge en guitarist af bandet, så spurgte han Sten, om han kendte nogen. Ja, han kendte Bo der, som... Og han var god, han kunne spille smukkerne. Han kunne spille smukkerne rundt med en finger. Og så da jeg satte han det møde op, hvor vi øvede, og så kom jeg ud, så var der ikke nogen guitar i øvelokalet der. Men så stod der en P-bass, ligesom den der, og så et voksgear. Ja. Og så sagde Dennis, du kan bare spille på den, må du gerne. Og så kunne jeg så, ind i hovedet, kunne jeg bassgang til London Calling med The Clash. Wow, så vi er sådan der første fire, som kan jo godt høre. Kan du spille den for os stadigvæk? Har du den? Ja, jeg tror sgu, men jeg kan ikke huske den. Hvad fanden er den går i? To røven på den. Jamen, så var det var helt fantastisk. Og så var jeg lige pludselig bassist. Og så gik det slag, og så lavede vi bandet New Skin der, med Kjeld Dalla og Claus Dalgaard, som sagt, og min søster. Hvad skulle I spille for noget? Det var sådan, hvad kan man sige, hvis du har lyttet til The Clash og sådan noget, så er vi sådan på den engelske bølge der og sådan noget. Hvad har I spillet for noget? Ja, men det var jo, vi var inspireret af det skarbølgen dengang med Specials og Bad Manners og Madness og The Beats og hvad det nu hed, alle de der Bristol-baserede bands. Squeeze måske. Nævnte du det? Ja, Squeeze var måske lidt mere poppet, men dem lyttede vi også til. Og så var der jo alt det her reggae også på det tidspunkt, og der var Sneakers og det band der hed New, som var sådan mini-sneakers. Ja. Som senere blev med Søs Finger. Dengang var det med
Gitte Naur. Gitte Naur. Og startede af Asger Jacoby. Ja. På guitar. Og Pedro Biker på trommer. Nemlig. Det er rigtigt. Ja. Jeg kan ikke huske, var det Jette Sandor, der spillede bas? Yes, hele vejen. Ja. Det var vi meget inspireret af. Ja. Så det var sådan noget i den afdeling. Ja. Så det er sådan et samsurium. Vi havde stor succes nede på Hans Tværshus, hvor vi spillede en af vores første koncerter, hvor der var fuldt hus. Og jeg fik min første hyre på 1150 kroner. Fik du 1150 kroner? Yes. Jeg tror, det var løgn. Og så tænkte jeg, hov, der er sgu penge i lortet. Ja, det er der da. Så udover at stå og spille bas og imponere pigerne, så kunne man fandme også tjene penge på det. Var det der gik der op for dig, at det her det kunne godt være Bos vej? Ej, sådan for alvor. Altså, jeg var godt klar over, at jeg godt kunne spille på det tidspunkt der. Det faldt mig meget naturligt. Men det var først senere hen, da jeg begyndte at komme i nogle selskaber, eller en sammenhæng, hvor der var nogle folk, der var meget professionelle. Ja. Så hvor jeg sådan begyndte at forstå, hvad det egentlig vil sige at være musiker. Ja. Og det var jo ikke bare sådan lige. Nej. Der var noget, man skulle vide med at øve sig, at man skulle have en indstilling til tingene og være tjekket og sådan noget. Du kom til tiden i dag også, for eksempel. Og sådan lærte du det på det tidspunkt, eller hvad? Og det tror jeg har, for min mor. Hun har altid været meget punktlig. Ja. Så det er sådan indbygget, at jeg ikke lader andre mennesker vente. Det ved jeg, at Søren Andersen har lært af Ivan Petersen. Nå. Som jo også netop var en mesterlærer ved Ivan og lærte en masse. Kom til tiden og kan du skal kunne dine ting. Ja, man skal være prof. Ja. Altså det akademiske kvarter, det kan gå. Det kan det godt gå. Ja, i nogle sammenhænge. Kvarter over, det er sådan. Det kunne man godt lide. Ja, det er det. Ja. Men jeg bestræber mig i hvert fald på at komme til tiden og gerne lidt før, som man ligesom er på forkanten i situationen. Ja. Men det var så efter New Skin, der mødte jeg en guitarist, der hed Svend Ståhl. Han hedder Svend Ståhl. Ja. 10 år ældre end mig. Han lærte mig en masse ting. Både musikteoretisk og sådan holdningsmæssigt til det. Han var jo også en benhård underviser, så vidt jeg husker, han ikke det? Eller? Jo, altså han vidste godt, hvad han snakkede om, han vidste godt, hvad der skulle til for at blive dygtig. I lavede et orkester? Ja, Staff. Ja. Det var hans band. Ja, som jo var instrumentalmusik. Ja, det var instrumentalmusik, det var det. Og vi snakker sådan lige stadigvæk i det her første midt i 80'erne eller sådan noget også? Jo, det her det er sådan noget 82, 83, da vi starter. Der var dem der, har du hørt om nogen, der hedder Weather Report? Ja. Der var de pæne store også, var de ikke det? Instrumentalmusik og sådan. Ja. Hvordan havde du med bassisten derfra så? Forstås? Ja. Jamen altså, som så mange andre var han jo en, man ikke kunne gå og få øje på. Ja. Ja, for helvede. Ej, det var min store stjerne, helt sikkert. Ja. Ham tjekkede Max ud. Ja. Det gjorde jeg. Jeg spillede ikke båndløs selv, men mange af hans teknikker og tonesprog og hele den der blanding af soul og karibiske rytmer, han sådan fik fusioneret ind i sit spil og sin tone og lyrik og sådan noget, var jo fantastisk. Altså. Altså på det tidspunkt kunne man jo ikke google videoer og sådan se ting. Nej. Man kunne måske købe en undervisningsvideo på VHS, hvis man var rigtig heldig med nogen. Men ellers så sad man og lytte dage fra en gramofonplade eller måske et kassetbånd. Ja, er det sådan, du har lært dit? Ja, musikbiblioteket var jo min hvad skal man sige, skatkist dengang. Ja. Jeg rendte jo på musikbiblioteket tidlig udtid og lånte et hav af plader og basbøger og spillede dem igennem og lyttede til plader igen og igen og igen. Og det var det på gehør, eller tog du noderne ind på det tidspunkt, eller hvordan gjorde det? Nej, det startede med at være gehør, hvor man bare sådan sad ved pick-up'en frem og tilbage og lærte basgange og soloer tusind gange. Og så senere hen lærte jeg at bruge biblioteket. Ja. Og så var der sådan nogle transkriptioner og sådan noget, man kunne få fat i og se, hvad der egentlig foregik. Ja. Så det var samtidig med, at jeg spillede med Svend, som lærte mig noget om noget også. Ja. Jeg begyndte at læse og sådan noget. Jeg har aldrig nogen. Hvad? Kan du læse noget? Ja, jeg kan stave mig igennem. Jeg kan ikke sejle vildt. Det kan jeg ikke. Det har jeg sgu aldrig fået gjort noget ved. Det ærger mig lidt. Det kunne jeg sgu godt tænke mig at lære. Ja. Det er jo sådan lidt, hvad man siger. Der er meget, ikke ret mange inden for den genre, vi to spiller, som er sådan noget stærkt. Nej, men det er det sgu almindelighed i dag. Så det, synes jeg, rigtig mange unge mennesker, jeg møder, der er uddannet på konsert, når de skulle bruge til noget. Ja. Det vil jeg gerne have lært. Ja. Det må jeg skulle sige. Men der var alt muligt andet. Man skulle lave på det tidspunkt også, men så har du fået gode ører, jo, kan man sige. Ja, det kan man jo klare så langt. Altså, ens erfaring og spilbehør, det er jo rigtig mange af min generation, der har gjort. Ja. Der var jo ikke konservatorier og ting og sager dengang, rytmisk. Men jeg kan huske, Staff, de lavede der en plade, gjorde det? Jo, Prime Bows. Ja. Der var jeg sgu ret gammel. Og var det en pladekontrakt og alt muligt andet, eller hvordan fungerede det? Hvad var det for noget? Hvad fanden var det egentlig? Jeg tror, Svend fik hævet den hjemme med en, der hedder Per Meistrup. Ja.
som havde et selskab, og ja, så lavede vi den plade der. Hvor indspillede I hen? I hans studie. Okay. Og ved, mener det var Greve eller sådan noget. Ja. Hvor han havde et studie dengang med... Og der havde I øvet til fingerspidserne, og så... Ja, vi øvede meget, meget intens med, ja, med Svend Ståles band der. Ja. Er du rigtig klog? Det var hver dag. Ja. Ja. Og det var trum og guitar, bas og keyboard? Ja, ja, det var det. Med Tom Morris på keyboard? Ja, det var en af dem. Ja, nå, I havde lidt... Der var store udskiftning i orkestret. Ja, okay. Men han var med på pladen, var han ikke det? Jo, ja, det var han. Det var Tom, ja. Ja. Det er rigtigt. Og så, så stoppede det lige pludselig? Ja, det gjorde det. Og så, hvad skete der så? Jamen, så har jeg jo brugt alle de år her på at altså, øve intenst med det band der, og personlig øvning. Jeg øvede som en sindssyg, altså mange, mange timer om dagen. Og jeg, altså, jeg levede sådan fuldstændig asketisk liv, hvor jeg hverken drak eller røg eller noget som helst. Og, så jeg, og når jeg gik på Hansens Værtshus, så var det for at høre et andet, jeg vil høre. Og lige snart koncerten var slut, så pløjede jeg hjem. Og så sad jeg bare og spillede til langt ud på natten, fordi ja, der var noget, jeg lige skulle tjekke ud. Så det, altså, jeg brugte virkelig, virkelig meget tid i de år der. Men det vil sige, at de der obligatoriske 10.000 timer, man skal have for at blive rigtig god til det, dem har du nået i en relativt ung alder så? Jeg ved ikke, om det er 10.000, men det, altså, jeg gjorde virkelig, virkelig meget. Mm. Altså, intenst arbejde og tog det meget, meget seriøst. Også fordi, at jeg var gået ud i gymnasiet, og hvad fanden skulle jeg, og sådan nogle ting der. Så, og jeg vidste, at musikken det var det, jeg ville, så den disciplin formåede jeg at opbære. Hvordan har du fået den disciplin? Fordi den er jo essentiel i sådan en situation der. Har du det med hjemmefra også så? Ja, det har jeg selvfølgelig. Og så fra Svend måske? Ja, helt sikkert. Ja. Det, han lærte mig meget om, hvad det vil sige at være professionel musiker. Ja. Han har en professionel holdning til det, ja, og tage tingene seriøst. Det var der ikke mange af dengang i Odenses musikmiljø. Nej, det er rigtigt. Der skulle man bare være rockstjerne. Det var ikke så vigtigt, hvor meget man øvede. Nej, det var en helt anden deal jo dengang. Ja. Der var ikke... Ja, så har jeg sgu meget tak for. Ja. Det har jeg helt sikkert. Ja. Helt sikkert. Det var sgu ikke komme hertil, uden at jeg havde mødt ham. Nej. Det er helt det er sikkert. Mand, det skal du vise mig. Yes, det skal du vise mig. Tak til Svend derude. Så kommer du også med i nogle andre sammenhænge. Begynder at spille med Ole Friis, eller hvad? Ja, altså efter Staff der, så begyndte jeg at spille med Visitor, som var et andet interbaseret fusionsband med Asbjørn Bæk Jessen og Morten Øgeberg og Jørgen Ehlerts på guitar og Jesper Rosenqvist på trommer. Ja, og det var også instrumentale. Det var også instrumentale. Og det var også en plade. Så vidt jeg husker. Jeg medvirkede ikke på en plade. Den kom senere så? Ja, den nåede jeg ikke. Det var vist... Kunst. Den er kunst, tror jeg. Var det det? Ja, jeg tror det. Jeg kan huske. Men der skete mange ting i den periode der, fordi der har jeg jo kun spillet med Svend og Staff der i en årrak. Og da det ligesom stoppede, så åbnede det sådan verdens op for mig, kan man sige. Og så jeg begyndte at spille noget andet musik for det første. Alt muligt. Jeg kom med i et kopiorkester, der hedder Wood and the Heartbreakers, hvor jeg mødte Carsten Skorgård, guitarist, og nogle andre gutter fra Svendborg. Ulrik Fromhold, som er sanger i Evil Sons i dag, sammen med Paul Ewald. Og det blev bluesband, og du ville spille sammen med ham? Ja, det var, det var også den periode. Ja. Så der var sådan ligesom... De havde to orkester så simpelthen? Eller han havde to orkester? Hvem? Ulrik. Nej. Eller, nå, jo, Woody jo. Og det blev Wooden Heartbreakers, og så blev bluesband. Ja, det er rigtigt, ja. Og så, ja, så var altså Visitor, Wooden Heartbreakers, det blå bluesband og Ole Friis var de bands, jeg spillede med der fra 85 og op til. Det er også pænt mange. Ja. Sådan set. Ja. Ja. Og så spillede jeg også noget teater der. Ja, jeg så dig i Will of the Tons, og ja, tror jeg nok i hvert fald, at der var du med på Odense Teater. Det var min første musical. Ja. Og så spillede du også på Vintapperen samtidig, eller hvad? Nå ja, det var den periode også. Ja. Ja, det var pisse sjovt. Ja. Ja, det var jo Peter Aagaard og hans kone Stine der, og nogle andre der havde et lille undergrundsteater. Tornation måske. Ja, da musikken døde og sådan noget. Ja, det var han var inde over, ja, i hvert fald. Ja, det var fandme sjovt. Ja. Med Lasse Hellen og sådan noget. Ja, og Anders Nyborg. Ja. Vi lavede de der rockmusicals dernede, som var enormt sjovt til, og var et kæmpe succes, og der var fuldt hus hver dag, og vi drak som sindssygt, det var fantastisk. Det var virkelig sjovt. Så det, du har været igennem den hårde skole, kan man sige, for at lære alle de her ting? Ja, det er... Det er på scenerne, man lærer det, og i øvelokalerne, og i sin hverdag, hvor man har personlige øvninger, og sådan nogle ting. Så Øver du stadigvæk så? Ej, ikke i nære samme grad. Nej. Det gør jeg ikke. Jeg holder ved lige,
Ja. Det gør jeg. Men du spiller på en bas hver dag, eller? Ikke hver dag. Næsten. Det sker. En gang om ugen? Ja, i hvert fald. Ja, i hvert fald. Ja, vi øver også rigtig meget i øvelokale. Vi har også nogle øvelokale-baserede bands. Ja. Så der spiller jeg jo også, og spiller jeg jo jobs og sådan noget. Så. Ja. Så helt rustet. Men altså, jeg vil sige, i den her coronatid, hvor man ikke har været ret meget ude at spille, så er de timer der, da jeg var ung, som jeg fik ind under huden der, altså, de er afgørende. Ja. Fordi så hårdt arbejde i så tidlig en alder, det kommer kun godt igen. Det sidder fast. Det gør det. Ja. Jeg kan jo godt, i den periode, der, hvor jeg synes, det hele var kummerligt, og der var ikke nogen jobs, og det var frygteligt det hele, og jeg var i virkelig dårlig humør, Der spillede jeg stort set ikke. Nej. Men da så tog det op igen, så kunne jeg godt mærke, hov, for satan, mand. Det er rusten her. Men der går altså ikke mere end en halv time, så er den hjemme igen. Ja. Og det skyldes de der mange, mange timer. Det sidder på ryggen. Dengang. Ja, det er helt sikkert. Eller ryggen, ja. Det, men der er vi i gang med Ole, I laver plader og alt muligt andet. Soul, kan jeg huske, det var en fed. I havde da tur i den her, sådan i lokale også rundt omkring i landet. I var på Københavns Bureau og alt muligt. Ja, altså Ole har jo haft store muligheder. Ja. Og dengang, det var en af dem. Ja. Og, ja, det gik jo også meget fint. Det gik nogle år. Og så kom det sådan set ikke rigtig videre med det. Nej, men så skete der så det, fordi der stod jeg så ind i dig igen i forbindelse med, at jeg arbejder med på et musikbureau, som har Kim Larsen. Og han flytter til Odense og skal have et nyt orkester. Ja. Og der kommer du ind i billedet, fordi Skov er kommet ind i billedet. Er det sådan, eller hvad? Ja. Altså lige inden det, der spillede jeg jo også med et band, der hedder Little Triggers. Det er sgu rigtigt. Ja, med Tore E. og Mecklenburg-brødrene og Kjeld Dallager. Ja, også Kjeld Dallager igen. Ja. Og de havde tur i den der i start 90'erne. Det havde Ida. Ja. Og de skulle lave en plade. Og jeg kom... Studiet i Jylland, ikke muligt? Jo, der var jeg op og indspille pladen. Og... Ja. Jamen, det var pissefedt band. Ja. Det, altså, jeg hører sgu egentlig ære til, hører faktisk se det ene stadig. Det var en rigtig god. Den forsvandt ud i ingenting. Jeg har den. Ja. Men det blev ikke til det, som mange havde regnet med. Der var store forventninger, både fra pladeselskaber og bookingbureauer. Og... Det var Anne Lindes pladeselskab. Ja, pladekompaniet, der løb af med sejren, som vi sagde dengang. Ja. Men du ved, så da vi kom ud med vores plade, der kom Dizzy Miss Lizzy. Ja, det er rigtigt. Og der kom Kashmir. Yes. Der kunne vi altså ikke være med. Nej. De ryddede jo hele scenen. Fuldstændig. Så vi stod lidt i skyggen af det der. Der kom Pockets på det tidspunkt, som heller ikke rigtig kom videre. Og hvad hedder det, Søren Kok havde også et eller andet, så vidt jeg husker, med Trentemøller og sådan noget. Det gik også helt. Altså, det maste jo fuldstændig musikscenen. Ja, disse? Ja. Fuldstændig. Ja. Altså, jeg glemmer aldrig engang, vi spillede på et eller andet gymnasie i Nordjylland, hvor vi stod og spillede med Little Triggers der, og der var sgu ikke en stor opmærksomhed. Nej. Der var fyldt med unge mennesker og sådan noget, og de fældede sådan lidt bevidstløst rundt, så havde vi pause, og så satte de silverflame på. Så gik pesten fuldstændig amok. Ja. Så stod vi bare og tænkte, ja. Ja, okay. Så løbet kørt. Det var ikke lige det øjeblik, hvor vi skulle slå igennem. Så det havde sin tid også, men det er rigtigt, og så... Blev du headhunted til Kim Larsens orkester? Ja, det var Skovgård, der blev... Altså, vi spillede jo nede på Vinsabotater, det der. Ja. Og der havde Frank Sten, den daværende manager for Kim, han havde jo så set os spille i det band der, meget Skovgård, Mytskov, Rennie Dam, og hvem det nu var, der var med der, Peter Ågaard. Og Frank synes, at det ligner noget, som Kim kunne bruge. Ja. Og så kontaktede han Skov, og så mødtes Kim og ham. Ja. Og spille lidt i Skovgårds køkken. Og så havde de gjort det nogle gange, så synes Kim, at det var fint. De svinger godt sammen, så skulle de bruge en bassist, og så var det naturligt, at valget faldt på mig, for jeg var gode venner med Skov. Ja. Og så startede vi med at spille med dem i køkkenet. Ja. Og så sagde vi det og spille, så skulle vi have en tromslag, så havde vi nogle auditions med nogle forskellige tromslag, så faldt valget på Jesper Rosenqvist, som Kim jo svingede max med. Ja. Og som du har spillet med... Ja, ham kendte jeg også. Ja, vi kendte jo hinanden, også tre bunderøve. Ja. Så der kom lige sådan tre fynske bunderøve med en af de store drenge. Og så kom jeg til at hedde Kjuken. Ja. Fra en norsk tegneseriefigur, der minder lidt om Tintin. Ja. Som Kim var faldet over. Det var det sjovt, ja. Ja. Det var rigtigt. Og så kommer I ud og laver lidt forskellige plader. Den første Kjuken-plade med Jyllingevej og lidt forskelligt andet. Ja. Og så laver I en luft under vingerne og sådan noget. Og så laver I nogle akustiske... det var en lørdag aften, hvor I ud og spille. Glemmebogen. Ja. Og så laver vi en live DVD, hvor vi spiller fra Glemmebogen og nogle af hans gamle nu. Ja. Så der var fuld gang i den periode der. Der må du have turneret pænt meget. Åh, der var virkelig gang i den. Ja. Det var sådan...
Det var sådan lige, hvad skal man sige, indgang til at tage et for alvor lettet for Kim igen. Ja. Fordi da jeg mødte ham, der var han sgu ikke sådan helt på toppen. Nej. Ja, han havde gennem nogle hårde år med den der Wisdom is Sexy, og havde lavet en plade med Hus og Crosby, som faktisk er skidegod. Ja. Hvem kan sige nej til en engel? Ja. Så han var ikke sådan helt der, hvor han måske burde være. Nej. Men det skal jeg love for. Ja, men det kom. Efter at glemme bogen der. Ja. Der skete der ting at sige. Ja, det gjorde. Det var så det, jeg gik ud. Bad timing. Ja. Men det kan også blive for meget. Og så... Ja, jeg skulle prøve noget nyt. Ja. Det skulle jeg. Ja. Der var gået 7-8 år med det, så... Hvad gik du så i gang med? Jamen, så skete der jo ikke en skid i et par år. Nej. Sådan er det jo, når man spiller med sådan en, så er det jo det hele drejer sig om. Ja. Så mit netværk, det var der jo ikke. Nej. Og det vidste jeg godt. Ja. Så, og jeg havde også brug for noget tid, hvor jeg bare ikke lavede noget. Ja. Men så startede det stille og roligt op igen, og jeg begyndte at spille med Rocknalle. Ja. Det havde jeg på år med ham. Så var kommet i vælten igen. Ja, og det var pissefedt band. Ja. Han havde det med Søren Bøje og nogle jyske gutter. Ja. Og René Dam. Ja. Det var, og han synger jo fedt. Ja. Altså, der var slet ikke noget der. Så det var skide sjovt. Og så ringede Poul Bruun en dag. Ham, der var producent for Larsen. For Larsen i mange, mange år. Eller Boksebold, når man nu kan kalde det. Ja. Men han spurgte, om jeg kunne tænke mig at give et bud på et par Anna Lindh-sange. Ja. For hun vil gerne sådan i gang med et comeback af noget. Ja. Og det skulle være lidt i stil med Glemmebogen, som jeg jo havde indgående kendskab til, hvordan man producerede. Så, og jeg gav sådan nogle bud på det, i den stil der. Og det var de glade for. Og så fik jeg opgave. Hvordan havde du lavet det hjemme i et studie derhjemme? Så? Noget af det, så lavede jeg noget af det i Aarhus, hos en, det hedder Rick Boogs, den saxofonist, som jeg havde lært at kende i Rocknalles band. Ja. Og det var fedt, fordi så kom jeg væk fra Odense, og så var det ligesom det, og der var ikke noget, der sådan kunne forstyrre. Men er det som med at sidde på rum, jeg trommer, eller lavede akustisk plade? Eller ja, det var sådan en kombi. Altså, vi indspillede nogle ting og loopede nogle ting, og jeg havde meget begrænsede midler, og det var sådan set lidt med vilje, fordi ud af sådan en eller anden dogme om at få at begrænse sig selv. Så altså ikke økonomiske midler, men det, der skulle bruges til det? Eller instrumenter og faciliteter og sådan noget, og det var sådan meget begrænset, og det er akustisk guitar, elektrisk guitar, et enkelt keyboard, diverse slagtøj og sådan forskellige ting. Så det var ligesom det, og så havde vi ikke så mange spor. Så jeg lavede egentlig pladen sådan hele tiden, at jeg bare byggede det op. Ja. Og så var det ikke noget med sådan at sige, at det kan være, at jeg bruger det. Nej. Jeg tog beslutningen, det er det her, jeg bruger. Ja. Og så når man ligesom var færdig med nummer, så var det det. Men havde lavet det på et tidspunkt, altså den her måde at arbejde i studiet på, også at være mere konsekvent med at tage de her valg, eller var det på grund af sporene, at du valgte at gøre det? Ja, det var en idé, jeg havde, fordi jeg var så træt af det der med, når man gik i studiet, at man altid kunne sige, nå, jamen, det kan vi også bruge. Og det er der også en fordel ved. Ja. Det er rigtig fint, men jeg synes også, det kan være meget forvirrende, når man har lavet 20 guitarspor, og vi har jo mange bassspor og sådan noget. Så man tager beslutning med det samme. Ja. Det her sådan der. Ja. Og det kan man faktisk komme med rigtig godt afsted med. Ja. Altså, fordi nogle gange så er det sgu bare et æble eller bananer. Ja, jamen. Who cares, man. Eller et andet slags æble. Ja, du ved. Ja. Det skal fungere. Ja. Så det lykkedes rigtig fint. Så vil du faktisk, jeg ved ikke, om man kalder det producer, eller hvad man egentlig laver. Det er jo sådan, nogen, der sidder og tracker hele nummer til artister i virkeligheden, ikke? Jo. Det er jo meget brugt. Ja, altså producer, jeg ved sgu ikke... Arrangør? Ja, det vil jeg hellere kalde det. Ja. Fordi en producer, tænker jeg, er en, som en solist eller et band kan spare med, og som er i stand til at få det bedste ud af de her. Det var i hvert fald det, Poul Bruun var skidegod til. Det var, han kunne få det bedste ud af solisterne. Ja. Og hele tiden sige, jamen vi har de her 20 numre, der er kun 10 af dem, der kan bruges. Ja. Vi skal bruge 2 mere, og vi går ikke i gang, før du har dem. Nej. Så han presser hele tiden, og det giver et godt resultat. Ja. Det er sådan producerens rolle, tænker jeg. Fordi... Men nu er du jo egentlig tænkt som bassist og sådan noget, men så har du gjort sådan her med hænderne og sådan noget. Har du lært at spille klaver, eller hvordan har du gjort det? Ja, jeg spillede... Hvordan gjorde du det? Jamen, det var jo... det var jo... det er i midt-80'erne, hvor man... hvor jeg på noget dagpenge. Ja. Og så skulle vi jo... Som musiker? Ja, som musiker. Ja. Supplerende dagpenge. Jeg har aldrig suget på dagpenge, skal lige så ikke for at puste min glorie, men min mål har altid været at tjene mine egne penge. Ja. Men det kunne jeg til at være svært. Ja. Så jeg brugte egentlig dagpengesystemet som sådan en slags SU dengang. Ja. Men så når man havde suget lidt for meget på det, så skulle man ud og
I jobtilbud, der var sådan nogle rigtig fantastiske forordninger dengang, hvor man spillede på plejehjem. Ja. Så etablerede man sådan nogle plejehjemsorkestre i 6 måneder, 7 måneder, jeg kan ikke huske det. Hvor man så fik sin egen telefonsvar, så kunne ældreklubber og plejehjem, de kunne ringe ind og bestille os. Ja. Og det var en selv stil, hvor meget man ville spille. Ja. Fedt. Og det var fantastisk. Og der lærte jeg at spille klaver, fordi jeg skulle spille klaver i de der konstellationer. Så jeg legede klaver, og så lærte jeg at spille alle de her gamle viser hen til kommunen tilbage igen. Og det var på Frederiksberg. Ja. Det satte du dernede og lærte simpelthen. Binder os på mund og hånd. Dem kan du simpelthen. Ja. Kan du tage ud og underholde som plejehjemsmusiker på klaver i dag? Det tror jeg ikke. Så skal jeg i hvert fald lige ud deroppe. Ja. Ja. Nej, altså jeg kan spille. Ja. Jeg kan spille lidt. Hvad med at spille guitar? Har du også lært det? Ja, jeg kan også spille nogle guitar. Ja. Hvad kan du ellers spille? Lidt trommer og... Det kan du også. Ja. Jeg kan ikke noget blæseinstrumenter. Nej. Det kan jeg ikke. Men det er sådan strenginstrumenter og klaver og... Ja, så og software, du ved, med synths og Pro Tools og sådan noget, håndterer jeg jo også. Ja. Så det er sådan mine redskaber. Ja. Ja. Fedt. Så arrangerer du til en linden. Hvad med spillejobs og sådan noget? Tager du ud og spiller også? I den periode? Ja. Ja, så kom jeg med i andet band. Og var med hende i fem år. Eller ja. Og vi var medvirket på de plader, der blev udgivet på det tidspunkt. Ja. Og så koncert. Ja. Turnéer. Ja. Det var også fedt. Ja. Det var fantastisk. Ja. Og du var en god komponist. Det må man sige. Ja. Det var, hun lavede nogle fremragende sammen. Ja. Helt vildt. Ja, ja. Altså, ja. Det er specielt. Kunne du hellere lave slagbass og Musa Diallo til? Ja, ja, det var jo sjovt. Hvordan var det? Det var skide sjovt. Ja. Det var jo det var ikke moderne på det tidspunkt der i nullerne. Nej. Der var sgu ikke nogen, der spillede slagbass. Nej. Så det var sjovt at få det op og køre igen. Ja. Det var det virkelig. Men det havde du rørt ved tidligere, kan jeg huske. Der var der røg lige en tommelfinger. Åh, det var jo den. Ja. 80'erne, det var jo vores. Ja. Og 10, hvor tommelfinger den fik egentlig. Ja. Ja, det må man sige. Var det svært at tillære sig, eller sådan noget, eller det lå meget naturligt? Nej, altså man tager jo hovedideen i det, og så gør man det til sit eget. Ja. Du ved, så, altså det, de der ting, hvor Marquise Satin var meget produceret. Ja. Så det at spille live var jo en anden ting. Ja. Så det var, jeg gjorde det til mit eget, og så hovedlinjerne, hvad skal man sige, de der bass-ting, han lavede, dem brugte jeg også. Ja. Men ellers så var det sådan lidt mere rocket, at det blev til, når vi spillede de numre der. Ja. Ja. Efter det, hvad skete der så? Jamen altså, de år der med, fra jeg begyndte at spille med Anne, og så indtil at jeg blev ramt af en diskusprolaps, der var der gang i den. Ja. Der spillede jeg både med Anne og spillede i andre orkester, og så spillede jeg musicals på Fredericia Teater og Odense Teater, og der var virkelig knald på. Ja. Der var god gang i butikken. Ja. Der skete ting og sager der. Men så blev du skudt i ryggen af en diskusprolaps. Den lagde mig sgu lige ned. Ja. Det gjorde den. Hvad gør man så som musiker? Der er man jo principielt selvstændig erhvervsdrivende og sådan noget. Jamen altså, jeg var fucked. Fuldstændig? Det må man sige. Ja. Jeg kunne ikke gå eller noget som helst. Så der, og så efterfølgende. Ja. Efter operationen og nogle nedture og ting og sager, så gik der sgu lige et par år med det. Gjorde det? Ja, det gjorde det. Ja. Og så, så lavede vi nogle omprioriteringer i vores liv, mig og min kone, som gjorde, at vi kunne få det til at hænge sammen. Ja. Og vi var glade og tilfredse med livet. Det var også vigtigt. Ja, og jeg kunne så spille. Så kunne vi i gang med at spille igen? Ja, så på noget lavere blues, helt sikkert. Ja. Men det passede mig fint. Ja. Det var, jeg havde virkelig styrtet rundt i mange, mange år. Ja. Og du ved, når man kommer ind i sådan nogle krisesituationer, så begynder man at tænke sig lidt om og blive lidt eftertænksom og tænke lidt over tilværelsen og hvor er du henne nu og ens alder også, du ved ikke, man kommer derop. Så sker der ting og sager, så jeg begyndte sådan at tænke mig lidt om. Og det kan jo både være godt og ondt, men i det her tilfælde, der synes jeg, det gik rigtig godt. Hey, jeg er lige kommet i tanke om, jeg glemte at spørge Bo Gryholt om noget helt fantastisk, så jeg lige ringte ham op. Bo, det er Morten K. Ved du hvad, vi glemte jo at snakke om noget fuldstændig essentielt. Kan du ikke lige fortælle om den gang, du kom til at stå og spille sammen med Toto? Jamen, tilbage i, hvad har det været, start 90 eller sådan noget, skulle Toto spille ude i idrætshallen, uden til idrætshallen. Og så skulle Steve Lukater, han skulle have en guitarklinik på Badstuen, det gamle Badstuen i Odense.
Og det skulle vi selvfølgelig ned og se, for det var vores store helte. Og så kommer jeg derned, og der er fyldt med mennesker, og så går bandet på scenen, og Stig Lyvekær, der går ind og siger hej hej, og blandt andet, der er nogle spørgsmål, det var altså ikke, så spillede de. Og Brian Askvig, som spillede bas og arbejdede på basstuen dengang, han stod og spillede bas, og jeg tænkte, hvad fanden, hvor er deres bassist henne? Og så spillede de et nummer, og så jeg sad ned på forreste række, og så Brian der, han pegede på mig og sagde, kom lige herop. Og så gik jeg op til ham, så sagde han, det her, det kan jeg ikke, det er simpelthen for vildt. Så gider du ikke at overtage? Jo, det er fint sagt. Og så gik jeg op på scenen, og han sagde lige til Steve Lukater, at der kommer lige en anden, der spiller bas, og det var cool nok. Og så kom jeg på scenen, og det sjove ved den her historie, det er, at jeg har lige fået en 4-spors Fostex kassettebåndoptager. Og for at lære den at kende, havde jeg siddet derhjemme og bare lavet nogle demoer på nogle numre, nogle cover. Og det var blandt andet Marvin Gaye's What's Going On. Og hvad er det første nummer? Steve Lukather, han råber ud, What's Going On? Så det kunne jeg jo, uden problemer. Så det spillede jeg, og lige pludselig fandt jeg mig selv stå der med Steve Lukather på guitar, og Jeff Porcaro på trommer lige ved siden af, og hvem der nu ellers var med i det band der dengang. Og så spillede vi et par numre mere, et Jeff Beck-nummer, som jeg også havde tjekket ud faktisk, som var ret heldigt af det, at han råbte det ud, og vi spillede, jeg tror, Red House. Og så var det ligesom det, og så var showet færdigt, og så hang vi lidt ude på Boogies bagefter, og drak og stiv og sådan noget. Det var skide sjovt og skide hyggeligt. Det var en fin oplevelse, en legendarisk oplevelse. Jamen stille og roligt, så startede det op igen, og så kom jeg med i Blues Brothers Souvenir Show, som jo også har nogle jobs om året. Ja. Og som, og så de fik en ny trommeslager, og så har vi fået en ny guitarist, sådan noget. Det er blevet et super fedt orkester. Ja. Det må jeg sige, det har været sjovt over, det er skide sjovt at spille med dem. Ja. Så det er sådan, det jeg spiller med, det er de bands, og så har vi jo vores band med Hans Misgaard og Tjane Olskær og Morten Nordahl, Superfly, som vi startede. Slik. Ja, helt tilbage i 2004 startede vi. Ja. Og har vi lavet en 3 plader nu. Og det er jo også instrumental. Det er instrumental. Ja. Og det er sådan et øvelokalorkester. Vi mødes en gang eller to om ugen. Det gør I. Ja, og komponerer numre. Ja. Og så laver vi en plade en gang imellem. Og det er fordi, I synes, det er fedt? Det er fordi, vi synes, det er fedt, ja. Og fordi vi godt kan lide at være sammen også. Det er en meget social kollektiv. Band, det der, som og så tager vi ud og spiller en sjældent gang imellem. Det er svært at komme ud og spille med musik. Ja. Det er det. Det er nok både noget med tiden og forskellige andre ting, altså hvad der er til det. Instrumentalmusik har jo virkelig peaked i nogle perioder, og andre perioder har det været meget. Ja, men det er generelt svært i Danmark at komme ud og spille, hvad skal man sige, alternativ musik. Ja. Der er ikke så mange scener for det. Det er svært. Ja. Det er vilkår. Sådan er det. Det er cool nok. Ja. Så det gør vi, men det har jeg meget glæde af. Ja. Og så er du med selv musik så? Skriver du? Jeg har gjort. Ja. Jeg har lavet... når jeg ser på en kodeafregning, så har jeg faktisk lavet mange numre. Så jeg har glemt. Ja. Men jeg har faktisk lavet en del. Ja. Men det er ofte svært som medkomponist. Så er jeg også med til noget af det, Kim lavede. Ja. Og når jeg spiller stadigvæk lidt penge ind, så eller hvad? Ja, det er jo ikke meget nu om dagen. Nej, det har jo ændret sig meget. Det må man sige. Ja. Det er next to nothing. Ja. Så, men altså, jeg laver det musik. Jeg... Er det på bassen så? Altså, jeg har jo lavet noget på den her... Ja, der står jo noget gear herovre nok også. Og sådan noget. Det kunne da godt være, at vi skulle så småt prøve at kigge på gear. Men lad os da prøve at kaste os ud i en akustisk bass. Akustisk bas, hvad er det for noget? Det er en Tacoma. En Tacoma? Ja, det er et firma i USA, jeg tror faktisk Canada, som ikke eksisterer mere. Den brændte ned i fabrikken. Nej. Og så har Fender faktisk tænkt sig at købe den og overtage den. Det har de aldrig gjort. De reklamerer en del på deres hjemmeside om, at de vil købe den her Tacoma-fabrik og fortsætte produktionen. Ja. Men det blev sgu aldrig til noget, jeg ved ikke hvorfor. Okay. Men de har både lavet basser og akustisk guitar, og det er vildt fede instrumenter. Det er virkelig fedt og dejligt instrument. Ja, det er jo flot. Og så en femstreng. Det er en femstreng, ja. Og så med sorte nylonstrenge. Ja. Mm. Og
stemmer den som en klassisk bas på de øverste, og så har en lyser streng, eller? Ja, altså, det er jo en femstreng, så det burde jo være en H i bunden. Men den har... Burde? Ja, det er der ikke. Der er et E. Ja, det er det, jeg tænkte. Så det er E, A, D, G og C. Ja, så det er mere en solistbas, end det er en dyb bas. Det er, man kan spille sådan nogle. Man kan spille akkorder. Ja. Sådan noget. Noget. Det er da fedt. Det er overfedt. Ja. Det er en anden måde at spille bas på. Ja, det må du nok. Har du spillet akkorder før i tiden på bassen også? Altså, har du tænkt det ind i altså spil? Dobbeltstops har man noget, man er altid at spille. Ja. Det her, du. Ja. Jeg synes, jeg har hørt. Ja. Det var det nok det tætteste, man kunne komme på. Altså, jo, så sådan lidt. Sådan nogle akkord, meget akkord og noget. Ja. Syve akkord og sådan nogle forskellige ting. Ja, der hjælper det at have den ekstra streng. Ja, det åbner op for nogle muligheder, også nogle løsstrengs til. Men nu skal jeg lige tænke mig om, er den så stemme som guitar også, så den er, eller er det, hvad det er kvinter? Det er en C. Det er, det er stadig kvarter. Eller kvarter, ja. Det er ikke den der Nej. H. Så den har sådan en masse muligheder for at lave... Jeg kan også sige, at hvis man, hvis man ikke er vant til at spille guitar, og altid er vant til at spille bas, så det med, at man har den der afstand til oktaven alle steder, at det ikke lige pludselig forskyder sig, som det gør på en guitar, giver jo egentlig mest mening. Ja, ja. Det er jo det. Ja. Så den holder sin kvarter. Ja. Det gør den. Ja. Så det gør, man jo kan tage akkorder på den. Ja. Og så det her, det er jo... Var det det, du købte den til så? Ja, det var det. Det godt, det var det, du ville. Jamen, det var fordi, at jeg havde fået øjnene op for en islandsk bassist, der hed Skúli Sverrisson. Skúli Sverrisson? Ja. Det er sgu et meget godt navn. Skúli Sverrisson. Ja. Som er... Altså, ja, ham er, det er sgu også en af mine store stjerner. Jeg synes virkelig, han er fantastisk. Men han lavede nogle plader sammen med Oscar Gudjonsson, en saxofonist. Ja. Sådan en dueplade, bask saxofon. Ja. Det blev jeg ramt af. Ja. Så jeg tænkte, det skal jeg fandme også. Ja. Så... Og så tjekker jeg ham ud, og hvad det var, hvordan hans setup var og sådan noget. Ja. Så investerede jeg i den her, så prøvede jeg at tillegne mig de... At det, hvad, hvor den her, vi endte prismæssigt med den der, er det 5, 10, 15, 20 eller 30.000? Altså, jeg tror den... jeg fik den for 11,5 i en svensk guitarshop. Ja. Det var den eneste, jeg overhovedet kunne finde på eBay overalt. Ja. Det var næsten ikke til at få fat i. Nej. Men jeg tror, den har kostet omkring de 19-20.000. Ja. Så det er jo ikke i den billige ende, kan man sige. Nej, det er det ikke. Det er et virkelig godt instrument. Ja. Det er et pragtfuldt instrument, det er det virkelig. Altså, jeg har prøvet mange... Jeg havde en Martin på et tidspunkt, og det var lidt elendigt. Ja. Og så havde jeg en Jairi, da jeg spillede med Kim, som jeg fortryder bitterligt, at jeg solgte, for det var fandme en fed bas. Ja. Men den her, det er sgu... Det er tingen. Vi har sat et stik i numsen på den, og det betyder, at den er jo også på en eller anden måde elektrificeret. Der sidder en... Hvad er en Fishman, ja. Den har en pickup. Som ligner dem, der sidder i de... Altså forstærkeren ligner dem, der sidder i akustisk guitar. Så der, det er nok samme system. Ja. Fuldstændig, helt sikkert. Det er jo en sådan en dyb form for spansk guitar, ikke? Kan man godt sige, ja. Når I spiller instrumentalt, så giver det også dig mulighed for rent improvisationsmæssigt at få lidt mere melodi på. Ja, ja. Det er rigtigt. Den, jeg har også brugt den, da Skovgaard stoppede med Kim der, af naturlige årsager. Ja. Der lavede han noget akustisk musik, der brugte jeg den også til. Ja. Så den, udover at, den, at man kan spille grundtoner, så kan man det jo altså også lave sådan nogle, nogle tilføjelser. Ikke? Ja. Ja, så bliver det jo både et rytme og et få bass harmonisk. Ja. Så det er et instrument, jeg har meget glæde af. Ja. Det er faktisk det, jeg mest spiller på derhjemme. Det er den her. Ja. Den kan jeg godt se. Og er det den eneste femstrenge, du har så? Ja. Det også? Ja. Ja. Jeg har tre basser. Så du bliver ikke forvirret af, at, der er, hvad det hedder, at du har en femstrenge, hvor der er en
en nej, dyb påstrækning. Nej, ikke så længe bygget op sådan her med E som dybeste. Det går vi komme på skideren, hvis der var et hue. Ja, det var det, jeg tænkte. Det har jeg prøvet før. Ja. Jamen lad os da prøve at se nogle af de andre basser, du har. Ja, det her. Sæt det så. Hupti. Ja, hvad har vi her? Jamen der har vi jo en Fender Jazz Bass fra 1964. Den købte jeg i, jeg vil skyde på 82. Ja. En annonce i det daværende M&M musikmagasin, yeps, hvor der var brugt salg bagerst i bladet. Der. Og ja, mit største ønske var jo at få en gammel Fender Jazz. Hvorfor skulle det være en gammel Fender Jazz på det tidspunkt? Det var på grund af Pastorius jo. Ja. Det vil jeg gerne. Og så havde en bassist i byen, der hedder Torben Grønning. Ja. Han havde en, eller har en Sunburst Jazz Bass, ja, som jeg fik lov til at låne nogle gange. Og jeg var, altså, der var jeg solgt. Ja. Det kunne jeg simpelthen ikke. Det kunne altså, ikke klare det tidspunkt, hvis vi er tilbage der, så er eller hvad det hedder, så er de heller ikke så maskinelt produceret, som de er blevet senere, hvor man kan sige, at de billige instrumenter er blevet noget bedre kvalitet nu, end de var tilbage i 80'erne. Altså de billige instrumenter var virkelig billige instrumenter. Jo. Så der skulle man op og have et eller andet ordentligt. Så der har du garanteret også kunne mærke forskel. Jo, jeg havde en Fender Jazz fra 76 eller sådan noget gang. Sådan en vidning, der var sindssygt tung. Ja. Mabelnæk med hvide perlemorsindlæg, sådan lidt Marcus Miller-style. Ja. Det var ganske udmærket. Ja. Det var bare mega tung. Ja. Og jeg ville jo gerne, det er som unge mand, der ville jo gerne lyde som Pastorius. Ja. Så det mente jeg jo, at sådan en 64 er den, vi kunne gøre. Ja. Så sådan en fik jeg. Ja. Det købte jeg for 11.500. Og det var også 11.500. Ja. Det er nøgleprisen. Ja, det er sgu der lige til nu. Ja. Men altså lakkenbo, hvordan så den ud? Har du selv slidt den? Jamen, altså der skete det, at vi kørte så over til Gilleleje der, hvor der sad en eller anden hippie i det sommerhus, og havde den her til salg, og jeg havde en af mine gode venner med, som havde forstand på det. Ja. Og vi tjekkede den, og den var sgu god nok med stempel og det hele. Ja. Og så, den var malet sort. Den var malet sort? Ja, simpelthen. Ja. Altså med en pensel. Med en pensel? Med en pensel. Og man havde heller ikke så meget respekt for det på det tidspunkt. Nej. Nej. Men det var en 64. Ja. Så den købte jeg. Og så, som tiden gik, så skaldede det der maling af. Ja, for det var ikke jeg kan ikke huske, den har været sort på noget tidspunkt. Nej, men det var den heller ikke ret lang tid. Ja. Da jeg så det. Det var den heller ikke ret lang tid. Så som det sådan skaldede af, og så blev den sådan rigtig grim, så begyndte jeg sådan også at tage det meste af det sorte af, så det endte op med, at den kom til at se sådan ud. Ja. Hvilket er noget grunder eller et eller andet. Altså, jeg kender sgu ikke historikken på den her. Der er jo ikke nogen originale Fender-farver, der er grå på den måde. Nej. Så jeg tænker, det er sådan noget grunding-agtigt noget her. Jeg sparede jo nogen af dem i hvert fald lidt og gav dem lidt. Ja. Så den ser sådan her ud. Det er, og den har selvfølgelig fået nogle tæve igennem tiden. Ja, men den så også nogenlunde tævet ud, da du midt i 80'erne, så vidt jeg husker. Ja. Så i forhold til det, synes jeg, du har passet godt på den. Altså, det er stadig et topinstrument. Ja. Det er justeret flot, og jeg har fået nye bånd på det en gang. Ja, de siger godt. Ja. Det var Johnny Mørk, der lavede det. Ja. Og nyt, fretboard. Også. Altså, det er simpelthen skiftet helt, ja, så den har været slidt pænt ned, jo. Ja, den var næsten, den havde fået skiftet bånd før. Ja. Og det var også mørkt at lave det her, og det er faktisk rivepalisander, som man ikke må bruge i dag. Så du kan faktisk ikke tage det med uden for landet? Faktisk grænser. Det er det. Men det var, han havde sgu noget rivepalisander mørk, som jo er det, de originalt brugt. Ja. Finder. Ja. Så det er det faktisk det, der sidder på. Ja. Og det er så ikke clay dots. Det er vinyl. Ja. Eller, det kan blive en perlemorm, det er med plastik. Ja. Men den er super, super fantastisk flot. Jamen, det er jo en arbejdsmaskine. Jeg har altid været meget misundelig på den. Ja. Det må jeg sige, for nu at være ærlig. Men måske også lidt meget for det, du kunne lave på den. Altså, det har jo altid imponeret. Jamen, det er jo meget. Hvad kan du få ud af den her lyd så? Jamen, den har jo de her. Du har slebende strenge på, jo. Ja. Så den har jo de her, i forhold til P-bassen, så har den jo to pick-upper, hvor man kan få den her. Ja. Den der lidt gammeldags lyd. Den gammeldags slag, midt 70'er slagbass. Og så er der jo Pastorius. Ja. Ja. Hvad er hemmeligheden ved den lyd? Er det bare pick-upen, synes du? Det er bedste pick-up. Og det er ikke andet? Og så fingrene? Han bruger altid fingrene, der var ikke noget. Altså hans utrolige teknik, altså hans anslag og hans. Men den har du jo kun kunne lytte til ved at lytte på plader. Du har ikke kunne se derude, hvordan han gjorde på et tidspunkt. Det er først senere han. Ja. Har du så ramt nogenlunde?
Ja, det synes jeg da. Ja. Men der skete jo også det, at på et tidspunkt havde jeg spillet det her raketpas i mange år. Ja, der var virkelig gang inden, så... Så hele den der, hvad skal man sige, bare det at spille bas, ja, var ikke noget, jeg sådan havde dyrket særlig meget. Nej. Altså, det var jo ostinat og, ja, og solo og slapbas og sådan noget, der oppe, ja, igennem 80'erne. Ja. Så stille og roligt lærte jeg også det der med at bare spille bas. Ja. Og hvilken effekt det kan. Du kom jo med i det blå bluesband på et tidspunkt også, kan man sige. Det var jo lidt noget, en anden stil. Ja, men jeg fortsatte med at spille raketbas i det band der. Gjorde du det? Ja, den fik en på hatten. Det gjorde den. Jeg fik en på hatten. Ja. Det gjorde den. Ja. Når jeg hørte det i dag, så tænkte jeg, det var lige satans. Det var virkelig knald på. Ja. Så, men som årene gik, og jeg prøvede nogle andre musikgenre og sådan noget, også årene med Kim og sådan noget, hvor jeg sådan fandt ud af, at altså bas er jo også noget andet, ja, end en solistisk instrument, ja, og sådan nogle ting der. Og det har også lært mig noget. Ja. At kunne lære at spille bas. Ja. For det er også en kunst i sig selv. Ja. Udover det der hele tiden skulle stikke ud og være nærmest en mellemting med bas og solist. Ja. Så det var også det. Så gik jeg ind i sådan en lang proces med det. Ja. Med at bare spille bas. Ja. Jeg kunne stadig tage samme ting der og sådan nogle ting, men det er sådan ligesom der, det går hen. Og så blev jeg også træt af på et tidspunkt, at når jeg så havde jazzen her i hænderne, så gik der altså ikke et minut, så synes jeg bare, at jeg lød ligesom Pastorius. Ja. Det er ligesom, det er alt det, jeg har lært, ja, har jeg lært på den her. Jeg har spillet over 1000 jobs på den, eller sådan, ja, måske mere. Ja. Så på en eller anden måde var jeg lidt fastlåst i det her instrument, som så leder mig over til. Hvad gør du så? Whoopty! Whoopty! Og så kom der lige en anden bas. Der som, står der stadigvæk fint der på den. Ja, hvad er det for noget? Jamen, det var så... det er en P-bass jo, yeah, og den forsagede jeg op igennem. Ja, det kunne man ikke have. Af 80'erne og 90'erne, der jeg nægtede at spille på den, for det var, ja, det var sådan en bundgangspæl, som, ja, man ikke kunne, ja, udfolde sig på i min, ja, optik. Ja. Der tog jeg jo ganske fejl, som man næsten altid gør. Så jeg købte på et tidspunkt en original 62'er. Det var dengang, jeg havde mange penge. Ja. Sunburst. Ja. Som var et virkelig fedt instrument. Ja. Den var jeg meget glad for. Ja. Men som så mange andre musikere, så kom jeg økonomisk ufør med skat. Ja. Og blev nødt til at sælge den. Og så købte jeg sådan en billig, de der reissues, de lavede. Ja. 60's. Ja. Maple neck og sådan noget. Ja. Den var ganske okay. Og sådan, ja. Men det var sådan en tobacco sunburst med maple neck. Mm. Den var okay. Ikke noget. Den spillede jeg faktisk rigtig meget med en linnet der. Ja. Og så gik jeg sådan og ledte efter en erstatning for den. Jeg kunne ikke helt glemme den der sunburst. Nej. Og jeg altid gerne vil have en sunburst. Ja. Og så prøvede jeg nogle forskellige ting rundt omkring, og der var ikke rigtig noget, der sagde mig noget. Mm. Og så en dag, så var der på Den Blå Avis den her custom shop. Ja. Precision Bass. Relic. Ja. Til salg. Hos en eller anden gut ude i Bellinge, som, ja, jeg så tog ud og prøvede. Og jeg kunne mærke med det samme. Ja. Yeah. Det var hjemme. Der var det. Simpelthen. Så den købte jeg ham. For 11.500. Nej, for 18.000. For 18.000 dog. Jeg måtte lige smide lidt mere for et nyere instrument. Ja. Ja. Så, den, ja, altså, for jeg har fået den, så har jeg stort set kun spillet på den. Ja. Fordi den har netop det der, at den udfordrer mig til at spille anderledes. Ja. Jeg tyrer aldrig til at gå til bagerste pick-up eller bagerste hernede og begynde at spille Pastorius. For det er der ikke. For det er der ikke. Nej. Hvis jeg gør det, så lyder det også anderledes. Ja. Det er en anden pick-up-system. Ja. Men det er mere, nu, det er mere bas, jeg spiller nu, ja, kan man faktisk sige. Ja. Og så kan jeg selvfølgelig godt skyde den af, hvis det er det, der skal til. Ja. Men det er ligesom den vej, det er kommet hen. Ja. At jeg synes, jeg finder nogle andre udfordringer i at... Og spille på sådan et instrument, der ikke lægger op til, at man bruger sin teknik, og man spiller, mm, hurtigt, fordi det gør den her i kraft af dens meget smalle hals. Ja. Og den har en vild spilbarhed. Hvor den her, der er lidt mere modstand i den. Ja. Og det kan jeg faktisk godt lide. Ja. Fordi det holder mig lidt i nakken, og så synes jeg, ja, at det tjener musikken bedre. Ja. Den blev jo egentlig lavet for at erstatte en kontrabas i gamle dage.
Ja. Og du har også valgt at have flats på dem og sådan ting. Og du har faktisk også rodet lidt med kontrabas. Hvad skete der egentlig første gang, du prøvede at spille kontrabas? Jamen det gik ikke. Jeg fik mine hænder kunne ikke holde til det. Det var ikke så godt. Nej. Jeg ville rigtig gerne have været god på kontrabas. Ja. Men det var det også, fordi du skulle spille sådan noget Niels Henning Jaco? Ja, det var klart. Jeg ville jo være lige så dygtig på kontrabas, som jeg var på elbas. Ja. Så, men det skal trækkes lidt mere strengende. Ja, det skal der. Det kunne sgu ikke holde til min her. Så jeg fik skader og var på skadestuen og alt muligt hejs. Og så solgte jeg den, og så forsøgte jeg mig med en senere hen også. Ja. Og så tænkte jeg, nu vil jeg have en anden tilgang til bassen. Altså at spille mere bas. Ja. Og det gjorde jeg så nogle år også noget, men der var det ligesom etableret, at jeg var elbassist. Ja. Så der var ikke nogen jobs i at spille koncert. Så stod egentlig bare derhjemme, og så brugte jeg nogle enkelte gange på nogle teaterforestillinger og sådan noget for lookets skyld. Ja. Og så tænkte jeg, nej, den skal sgu ikke stå der, så den solgte jeg. Og så var det så, at jeg senere hen kom til at spille, eller fandt den der akustiske bass, som måske et eller andet sted udgør det, men ikke rigtigt. Nej. Så kontrabass blev det aldrig til. Men den der kan jo godt lyde lidt som kontrabass, og det får mig lige hen til i forhold til noget, vi kan snakke pick-upper på jazzen, men hvad er det for nogle pick-upper, du sidder på den der? Er det dem, som den er født med? Ja, det er det. Det er på begge. Ja. Så der er slet ikke gjort noget. Har du fået den vundet om på noget jazzen? Eller fået den har en af pick-upperen givet stykker på et tidspunkt, så fik den spundet igen. Ja. Var det så anderledes lyd, eller har du fået den magnetiseret op eller et eller andet? Nej, det har jeg ikke. De er meget svage. Det kan jeg godt lide, så der er fed dynamik i det. Ja. Jeg har et stort problem med aktive basser. Har du det? Ja, jeg synes, det er noget. Altså, det er selvfølgelig fedt til nogle ting. Ja. Visse musikgenre er det super fedt. Ja. Men jeg synes, det er. De er knap så organiske. Mm. På den måde at forstå, at når du rører den, jamen, så siger den dum. Ja. Og det gør den. Ja. Hvor de her lidt ældre basser, der skal du arbejde lidt mere med strengen for at få noget. Og du får et meget større dynamikområde. Ja. I dit spil. Ja. Og det kan jeg rigtig godt lide. Ja. Det kan jeg. Så det giver en lidt anden måde at spille på. Ja, det gør det i hvert fald. Ja. Det gør det. Jeg kan huske der midt, hvor der også var Sandborn og hvad hedder han, Markus Miller, som jo var, var det ikke en aktiv ting, man skulle slå på den måde. Jo. Jeg synes, du over i at have en lyd, der minder meget om Markus alligevel, på trods af, at det har været passiv pick-upper. Ja. Var det fordi du spillede en, jeg kan huske du spillede en Mesa Boogie, en ordentlig fætter, den der 400 watt og sådan noget stil der. Det var bare det. Jeg ved ikke mange kilo. Nej. Det ved jeg sgu ikke. Altså. Eller er det også, altså fordi med guitarister siger man jo i hvert fald meget, at det ligger i fingrene. Altså en ting, to mennesker spiller ikke ens. Nej. Og sammen også på bass, tænker jeg også. Altså, det, så noget må også ligge i den måde, du spiller på. Det gør det også. Ja. Det er en kombination af den, de muligheder, teknikken giver dig, og så det, du kan emulere i dine hænder. Ja. Og dit øre, og det der hænger sammen, det hele. Ja. Men altså, han havde preamps, sådan noget sin forstærker, eller sin basser. Ja. Som han selv havde designet sammen med, jeg tror, det var Bartolino. Så Dovske var der ikke? Nå, okay, ja. Så han havde jo skabt sin helt egen specielle lyd, som er virkelig meget baseret på teknikken. Ja. Selvfølgelig er hans tone også i hænderne og sådan noget, men det er meget, meget teknikken, der skaber hans lyd. Ikke? Og det var selvfølgelig også en af mine store stjerner dengang. Ja. Markus. Ja. Fantastisk. Ja. Ja, men det var faktisk ikke den første, jeg hørte, der spillede sådan noget. Det var faktisk en finsk bassist, der hedder Harri Merilati fra Jukka Tolonen Band. Er det rigtigt? Spillede han sådan noget? De spillede på Hansen, ikke også? Jo, de spillede på Hansen, og det var sådan en Pastorius-klon, sådan en lille skaldefyr med enormt tyk briller, som optrådte i kedeldragt, ligesom Pastorius gjorde. Og så spillede han helt vildt højt. Og spillede båndløs bas, og så havde han sådan en gildbas, som han spillede tommelfingerbas på. Ja. Og det tror jeg var sådan en rigtig første gang, jeg så sådan en, der gjorde det. Der var jeg ved at gå bagover. Ja. Det var, han havde faktisk lidt den lyd, som Markus Miller senere hen fik. Ja. Hvordan den her lyd her, hvordan var du sikker på, at du kunne finde eller genkende den her Markus Miller-lyd så? Hvad for en lyd, han havde? Jeg egentlig sgu ikke være fan, da jeg gik ud på det der. Nej. Så jeg forhørte mig rundt omkring. Og så indtil jeg op ved det gamle Jack Jørgensen op i Årgade. Kan du huske det? Hvad for noget siger du? Jack Jørgensen hed. Nej. Nå, det var en musikbutik, der lå det op. Ja. De havde sgu sådan en gildbas. Nej, det er en Hagestrøm, tror jeg, det var. Ja. Eller var det gild? Det kan jeg ikke huske. Nej. Men den var inde at prøve, og der var lyden. Den havde den simpelthen? Den havde den simpelthen. Nå. Og, men den var meget dyr, så jeg havde ikke råd til den på det tidspunkt der. Men så fandt jeg så ud af senere hen, at det bare var en ganske almindelig Fender Jazz, der havde den lyd der også. Ja. Så du havde faktisk bassen? Ja, det fik jeg så. Nå. Det havde, der, på det tidspunkt, der havde sådan en Yamaha-bas.
Okay. Det var en af den første bas, jeg havde. Ja. Sådan meget, meget grim. Sådan en lang horn her. Og, ja, det var virkelig ude. Hvor har du fået den fra? Men den købte vi over ved Magårds. Margårds. Vagn Margårds. Musikforretning oppe i Vestergade. Ja. For 750 kroner. Sammen med en forstærker, eller hvad? Ja. Jamen. Hvordan fik du fat i det? Det var mor og far. Kom du simpelthen hjem og sagde, ja, jeg vil gerne spille bas. Ja. Og så sagde de, det kan du gøre. Ja, det må du gerne. Okay. Og så, du skulle ikke ud og gå med aviser eller noget som helst andet, det var okay? Jo, jeg arbejdede faktisk i flaskeindlevering ude i Ups, det hed dengang før det hele kiggede ude i. Ja. I Rusgårdscenteret. Ja. Der arbejdede nogle måneder og tjente nogle penge der, så ja, jeg havde selv nogle penge også faktisk. Ja. Og så supplerede de op. Mine forældre. Ja. Så det var de har altid støttet mig, mine forældre. Ja. I det, jeg har gjort. Ja, dejligt. Det eneste, jeg krævede af mig, det var to studentereksamen, og det gjorde jeg. Ja. Men nede net. Skidt. Men det var ligesom det. Så var det flueben, og så var det i orden. Så kunne jeg gøre, hvad jeg ville. Ja. Så det har jeg gjort. Det var da luksus, egentlig. Ja. Men så havde du en Yamaha. Ja. Noget tid. Og hvad fik det? Hvad var så din næste bas? Det var jazzen der. Så fik du fat i den 70'er? Ja, ja. En hvid jazz. Var de til at købe for penge på det tidspunkt? Ja, jeg tror, den kostede 2500 eller sådan noget. Er det rigtigt? Ja. For det har været en amerikaner, og der har de ikke lavet noget i Mexico. Det var en amerikaner, ja. Ja. Det var det. Den har været mange penge med i dag, du. Ja, du er rigtig klog. Ja. Det havde den. Ja. Men det var den ikke dengang. Der var den her. Ja. Det var mere. Ja. Det var den, jeg ville have. Ja. Så da jeg fik den, så solgte jeg den anden. Ja. Og så havde jeg kun den ene bas der. Ja. I lang, lang, lang tid. Ja. Så faktisk her for nogle år siden, med det der med antallet af basser, hvad man ja, har ejet, så var der en, der på Facebook postet for sjov. Mm-hmm. Man skulle prøve at byde ind med, hvad man har ejet af basser ja, gennem tidens løb. Ja. Og så prøvede jeg at sætte mig ned. Det kom virkelig bag på mig, hvor mange basser jeg egentlig ejet. Er det rigtigt? Det var... Kom jeg alligevel bag på dig? Ja, fordi ja, jeg synes jo, ja, det der har sgu aldrig været kunne sådan... Kunne du have haft en 3-stykker-agtigt? Ja, jeg ja, synes altid, at jeg har været meget selektiv med ja, det, men det skal jeg lige hilse at sige, det har sgu ikke været. Jeg tror, jeg nåede op på omkring 18-20 basser. Jeg har ejet det gennem tidens løb. Ja. Og det er måske ingenting i forhold til andre, men for mig synes jeg, det er helt skørt meget. Ja. Så... Jeg skiftede også en periode, fordi at jeg synes, jeg gerne ville have noget lettere og var ude og prøve nogle forskellige, fordi jeg havde bøvlet med ryggen og sådan noget. Ja. Så det tog også lidt tid. Så kommer man jo igennem nogle forskellige modeller og finder ud af, at det duer ikke rigtigt. Ja. Nogle gange kan man jo godt købe en bas og tænke, jamen det siger jeg meget godt, når man så kommer til at spille sammen med orkestret, så kan den ikke det, man egentlig tror, den kan. Nå. Men det er jo også, altså det finder man også ud af med alderen, at det der med at switche rundt med instrumenter, det, man skal jo gro sammen med sit instrument. Ja. Selvfølgelig skal det være et godt instrument, og det skal være spilbart og pålideligt og sådan noget ting der, men man skal jo bare blive ved med at spille på det instrument, til man vokser sammen med det. Ja. Det der med at zappe rundt med alle mulige, selvfølgelig skal man være nysgerrig, og du ved det ene eller andet, ikke? Men dybest set flytter det jo ikke en skid. Nej. Altså, det er jo... På bassiden. Ja, der er ikke ret mange i hvert fald af koncertgængerne, som vi kunne høre den helt store forskel om, ja, den ene eller anden. Det er sådan set også lige meget. Det er mere det der med ja, ens... altså, jeg har da også været igennem den fase der, hvor man synes, man skulle have alt muligt ja, gear og alle sådan nogle ting der. Men det er dybest set, altså for mig at se penge ud af vinduet. Ja. Fordi, altså ja, det er sjovt. Det er ligesom at gå og købe sig en flaskearm eller et eller andet, hvis man er ked af det, så trøster ja, køber man. Altså sådan ja, nogle ting, ja, at man skal have alt muligt gear. Ja. I hvert fald som bassist. Ja. Gitarrister og sådan noget, det ved jeg sgu ikke, de nej, og keyboardspillere, hvad fanden de. Men i hvert fald som bassister, altså det er jo bare dit instrument, du skal lære at kende. Ja. Og så dit gear. Ja. Din forstærker, din højtaler, det du har, behold det setup. Bliv ved med at spille på det. Mm-hmm. Selvom du er frustreret i nogle perioder, så lige pludselig så er den der. Mm-hmm. Hvad har du så at sætte op af basforstærker nu? Jeg har sådan en Aquilar. Ja. 500 eller andet, tror jeg, kan huske. Sådan en kanals. Ja. Sådan en lille sort, en meget let forstærker. Jeg har ja, kun lidt gear der, jeg ja, kan ikke slæbe på noget. Nej. Og så har jeg en Fender Neodyne. Som også er lidt... 15 tommer vejer ingenting. Ja. Og så er sådan et Ampeg 2-10 tommer, som er sådan et mikro gear, de lavede på et tidspunkt ja, med sådan en lille mikroforstærker. Og så det er en combo faktisk? Eller? Nej, det er det ikke. De laver sådan en lille miniature, der er stor SVT, ja, klassiker, ja, og de der 8-10'er. Hvor det bare sådan en lille 2-10'er, og så var der en lille forstærker til. Men jeg købte kun kabinettet. Nå ja, så den kan jeg godt huske. Ja. Ja. Så jeg kører combo med 2-10'er og så en 15-tommer i bunden, og så det her ja, Aguilar. Det er perfekt. Det lyder ja, virkelig, virkelig godt. Ja. Og det var noget nemmere. Hvordan ja, det har du haft det? Så det har du haft i en del år? Åh, det har jeg sgu haft mange år. Ja. Det, du har med Larsen også? Nej. Ej, jeg har haft masser af gear, fordi ja, jeg skulle spille i alle mulige sammenhænge, så ja, jeg havde flere gear kørende. Ah. Så jeg havde et stående i Odense, så havde jeg et stående i København, og så havde jeg en i lastbil og alt. Ja. Så jeg har haft både SVT Classic og
Jeg har haft Aguilars store kabinet med 2.15 og nogle 8'er. Og... Er andre basser, har du så været over nogle andre typer, sådan noget musicman-agtigt, som jo sådan lidt af den tredje lyd eller et eller andet, som også var sådan en slagbass-ting? Mm. Nej, slet ikke. Aldrig. Nej. Finder. Ja, skal man finde dig. Altid. Men nu siger du, at du kun har tre basser, men har du ikke en båndløs bass derhjemme også? Jo, jeg har en. Det er faktisk ikke min, det er en, jeg har... En af Carsten Skovgaard har købt til et projekt, vi lavede på et tidspunkt. Ja. Men den hænger nede i vores øvelokale, så jeg spiller her til på den. Ja. Det er faktisk et okay instrument. Squire, ja. Sådan ja. Til 2500. Ja. Det er faktisk et virkelig, virkelig godt instrument. Det er ret imponerende. Nu hvor maskinerne begynder at overtage produktionen, så bliver det også meget ens at rette det ind. Så det er jo, kan jo lade sig gøre. Ja, det kan det. Og det er også lidt spillotteri, vil jeg sige. De billige basser, fordi du kan også finde nogle modeller, som er hele helvede til. Ja. Men altså, indimellem, hvis man finder en heldig model, så får man faktisk et skidegodt instrument for ingen penge. Ja. Det er helt vildt. Ja. Man skal bare prøve den. Ja, det er vigtigt. God idé. Så har du taget dit pedalbræt med, ja. Som jo principielt består af to effekter, hvis man sådan skal se det. Ja. Fordi den, vi har længst derude, der ikke er lys i lige øjeblikket, må være en stemmemaskine, som det ellers har en bypass-funktion, ja. Tænker jeg. Også, ja. Og så er der en oktaver, ja. Som er en gammel Boss-ting. Ja, OC2. Hvor længe har du haft den så? 10 år eller sådan noget. Hvad kan en oktaver gøre for dig? Jamen, den kan lige booste nogen. Det er de dybe. Det er de dybe toner, du får lige lidt ekstra på. Ja. Ja. Det, og den kan, der er flere oktaver, man kan booste op på. Men jeg kører kun med det oktave 1. Toren, der bliver lige dyb nok. Ja. Men man kan lave alt muligt hejs med den jo. Ja. Man kan, gør du også det, eller hvad? Ja. Der er et eller andet. Du får sådan en ringmodulator. Har du brugt mange effekter i løbet igennem tiden så? Nej, ikke rigtigt. Har du altid... Hvornår startede med at have oktaver? Ja, det er faktisk... Det var den der. Ja. Det har du ikke haft tidligere. Nej. Så har jeg haft det chorus. Ja. Men jeg skulle have det var også moderne. Ja. Det skulle man også have. I 80'erne, der var chorus, der skulle man. Ja, på alt. Så har jeg, ja. Altså, den bruger sådan til... I vores band Superfly, det bruger den rigtig meget til nogle ting. Fordi vi... der var guitar, saxofon, bass og trommer. Ja. Og så når drengene de spiller unison tema, så er der ikke så meget harmonik. Selvfølgelig om morgenen er jo vanvittigt god til at spille harmonier samtidig med. Men så er det nogle steder, så er det meget fedt, at man har sådan en effekt, så bassen lige træder frem. Ja. Det kan bruges til mange sjove ting. Så den giver lidt mere fylde i det. Ja. Ja. Og så har den her sjove. Hvad er det? Jamen, den står lige og switcher lidt, når inputtet bliver lidt svagere, så står den og switcher lidt mellem oktaver. Det rene signal og så oktaver. Det kan være ret fedt til nogle ting, specielt hvis man har en lille distortion på. Nå ja. Så kan det være ret fedt. Ja. Men jeg havde på et tidspunkt en preamp. Ja. Den går i stykker nu, sådan en sansamp. Ja. Hvor jeg så boostede signalet ind i oktaveren. Ja. Og så derfra over i den her wah. Ja, hvad er det for noget? Det er en EBS wah-pedal. Ja. Det er fedt. Det er fedt. Ja. Det kan virkelig bruges. Så man kan faktisk... Du kan faktisk få lavet en, hvad det hedder, lagt sådan en stortrum-trykker nedenunder også, så du faktisk laver en stortrum samtidig med, at du spiller. For du bruger jo rytmen. Det er fuldstændig rigtigt. Ja. Det kan blive den næste idé. Ja, det kan da godt være, at jeg snart skal ud og sætte på gågæng og spille. Der er også mange penge i lortet lige for tiden. men hvad er det for den EBS volumen wah? Ja. Kan den? Jamen altså, den kan ligesom bare så kan lave sådan noget tube simulation. Jeg synes ikke, det er noget, man Nå, kan... Hvad siger du? Tube simulation, altså rørsimulation. Ja. Jeg synes ikke, det er noget, man kan høre. Altså, jeg bruger det ikke. Nej. Jeg bruger den bare til det, og så sørger jeg for at indstille, altså, hvornår den tager ved, og... Ja. Og sådan nogle ting der. Og så er der noget low pass og sådan lidt forskelligt. Bruger du det? Ja. Nej, det er jo bass. Jo, men jeg oplever at hvis man bruger en bass i et studio og et mix setup samtidig, så bruger man low pass, fordi ellers så smadrer man sådan helt lydbillede. Så man kan godt, hvis man spiller sammen med andre, måske have glæde af at rydde et par frekvenser ud. Ja, det bruger jeg ikke. Det må de andre gøre, det er dig, der har den.
Jamen det er det. Altså, det skal jo være. Som og andre. Det skal jo være bas. Ja, det er rigtigt. Ja. Altså jeg må indrømme, jeg har sgu ikke... Nej. Altså jeg har fundet en indstilling, som passer mig, og det er det. Ja. Så det fungerer skide godt med den der wire der. Ja. Og så har du fundet ud af at få noget fast strøm, og det er egentlig det. Ja. Der er ikke så meget hokus pokus der. En af de effekter, som rigtig mange mennesker bruger på bas, det er en kompressor af en eller anden slags. Ja. Nå. Og det, har du nogensinde brugt det? Aldrig. Nej. Det har du jeg. Har det i fingrene? Ja. Yeah. Ja. Yeah. Jeg har prøvet. Ja. Jeg kan ikke se, hvad det giver mig. Nej. Jeg kan ikke, det fanger mig ikke. Det er der ikke ret mange effekter, der gør, faktisk. Nej, heller ikke distortion, som du nævnte før, eller hvad? Jo, altså, med den sandsamp, jeg har, det jeg synes, jeg er den bedste distortion, jeg har haft. Ja. For jeg synes tit, der sker det, at det bliver sådan en... Ja. Altså, jeg kunne godt lide den der rørforvringning, lidt den der Paul McCartney-lyd, eller John Entwistle fra The Who, den der... Ja. Hvor du stadig har baskroppen og bunden og det hele, men det er sådan overstyret på en fed måde. Ja. Og det er egentlig ikke distortion eller forvringning på den måde, det er noget andet. Det er, jeg ved ikke, om det ligger i rørene eller sådan noget, men det kan den der sandsamp. Den har sådan noget, det er sådan en gammeldags simulator. Ja. Det er sådan nogle knapper, man kan ryge op og ned. Den hedder Sandsamp Classic. Ja. Den er super. Den vil du gerne anbefale? Ja, for og hvis du finder en, så vil du gerne have en til, eller hvad? Ja, de er svære på fat i. Okay. De er næsten ikke til at opdrive med. De har lavet nogle nye modeller, men det er ikke det samme overhovedet. Nej. Den der Classic, det er the shit. Det er the shit. Den er, men den er svær at gå i stykker. Jeg har haft nogen til at kigge på den, men den står ikke til at redde. Der er et eller andet, der går totalt givet i den. Ja. Og det er ærgerligt, for den har fungeret, og da den gjorde det, der lød den bare mesterligt godt. Ja. Og der satte jeg den før den her ind, og gav den lige noget forvrængning, inden den røg oktaveren og så ud. Og så fik der sådan en wobble bass, du ved. Så det er relativt simpelt, så har du lidt en strømforsyning på, og så kører den og bare passer sig selv. Ja. Ja. Og den er nem at rejse med. Det er den, ja. Ja. Der er sammen med den anden bas der. Hvis nu at du kunne tage tilbage i tiden til Bo, 17 år, og sige, give ham godt råd omkring at spille bas, hvad kunne du så finde på at sige til ham? Oha, det er altid svært det der. Ja. Jamen, altså, jeg synes... hvis man vil være professionel musiker, hvis man vil leve af at spille musik, så skal man, altså så handler det om at tage sig sammen og sætte sig ned og lære det lort, der skal læres. Yeah. Og det er bare at sætte sig på sin flade røv. Yeah. Og så tage den tid, det tager, få spillet de øvelser igennem og få den musikteoretiske viden, man skal bruge. Mm-hmm. Og det kræver mange timers øvning. Yeah. Men at få en teknik op at køre på og lave altså gymnastiske øvelser, kan man sige. Så man får en teknik, så man kan bevæge sig ubesværet rundt på sit instrument. Og, det er det. Altså, sæt sig ned på sin røv, og så lærer lortet. Ja. Og så bare ud og spille. Ja. Det er det. Ja. Det er simpelthen, og så lad være med at bruge for mange penge på gear. Det er måske meget. Lad være med det. Ja. Find et gear, der du synes, der er nogenlunde derhen af. Ja. Og så arbejder ind på det. Ja. I stedet for at bruge en masse penge på det. Ja. Det skulle du lade bruge på nogle bajer og nogle smøger, tænker jeg. Det er også vigtige ting. Oh, det holder jo røven op på skattesamfundet. Upolitisk. Hvad hedder det så? Vi har ikke snakket anslag. Fordi du bruger fingrene. Ja. Og du har altid brugt sådan her. Har du været over på pligt til nogensinde? Ja, jeg en gang imellem bruger det. Ja. Det gør jeg faktisk. Hvad kan det for dig? Jamen, det giver jo lidt mere kant til... Hvor er det her hejs på? Får lidt mere skarp. Ja. Det, ikke? Ja. Lige med fingrene, jeg gør det, men det er lidt den samme ting. Du snyder lidt, og så kan du godt med fingrene alligevel. Og det er, jeg synes, det er enormt fedt med plekter på slækkende strenge. Ja. Fordi det giver sådan en helt karakteristisk sound. Ja. Det der sker, det er, når man bruger plekter, så booster du lidt toppen i anslaget. Ja. Og det kan godt blive lidt skingert med spundne strenge. Ja. Hvor det ligesom er, at det giver sådan en god mellemting på slebende strenge og plekter. Ja. Så den bliver ikke så vanvittig. Hvor slår du hen? Hvor har du din hånd henne? Så i forhold til pick-up og sådan noget, er det forskelligt på jazzen og på p'en? Altså, jo længere du kommer ned mod det, hvad det hedder. Altså på b-bassen spiller jeg meget her jo. Over pick-up'en, ikke? Ja. Men er det også fordi, du hviler tommelfingeren på pick-up'en? Her. Du har lige, når du har en rille der, ja. Jeg spiller også rigtig meget med tommelfinger, altså sådan her. Det er også derfor, den der kom på i sin tid. Det var fordi, at Finder regnede med, at man ville spille med tommelfinger. Ja.
Det kan jeg faktisk skide godt lide at spille med tommelfingeren. Ja. Har du gjort det altid? Nej, det er noget, der er kommet til. Sammen med B-bassen? Ja. Sådan har jeg det også lidt. Ja. Det er meget morsomt. Ja, det er det syre, og det giver også en dejlig rund tone, når man er her i det område, jo, ikke? Ja. Fyldig, blød, meget basset tone, hvor du, når du kommer hernede, ikke, så bliver den lidt diskant. Ikke, sådan. Hvis du spiller over på en anden spiller, Jakob, hvor spiller du så hernede? Ja, så spiller jeg hernede, jo. Ja. Det er jo kæmpe forskel i klangen, altså bare ved at flytte den op og ned og gribe på den. Altså det her, det er jo Jamie Jamerson. Ja. Den gamle classic Motown-bassist. Ja. Som jo lavede det vildeste af basgang. Ja. Det er jo lidt det her setup. Ja. Med P-bassen og slibende sprange. Men er du gået efter det, efter du har fået P-bassen og gået ind og dyrket det lidt mere og lyttet ja, lidt det til Jamerson? Ja, det har du nok ikke lyttet til, da du gik på musikbiblioteket i gamle dage. Det gjorde jeg ikke. Det gjorde jeg ikke. Og det var først senere hen, at det gjorde op for mig, hvor fantastisk Jamie Jamerson var. Også Paul McCartney. Ja, for fanden. Er helt forrygende, de ting, han laver på bas, det er jo hold da kæft. Men alle, Pastores og Paul McCartney, de henviser jo selv til Jamie Jamerson, som deres store inspirationskilde. Ja. Fordi han tog bassen et andet sted hen. Ja. Han udforskede instrumentet, spillede højere op, han var oprindelig kontrabassist. Ja. Men her er den her teknik med, de kalder ham The Hook. Fordi han brugte sådan han brugte sådan her sådan en helt speciel teknik. Men hele hans rytmik og hans måde at spille på og forholde sig til musikken, den genre, han spillede i, var helt unik. Ja. Altså, der var sgu ikke nogen, der spillede som ham. Nej. Hvis man lytter til hans basgang solo, så tænker man, det her det fungerer ikke. Nej. Det er helt ude. Ja. Altså, men det er det ikke. Nej. Det er vanvittigt fedt. Ja. Han freestyler på sådan en fed måde. Ja. Det er virkelig godt lige, og hans lyd og sådan noget der. Så er meget stilskabende. Men der brugte de vel egentlig også skumgummi under bunden på nogle af dem, og sådan noget, så vidt jeg husker. Der havde de sådan noget dækning også for at være sådan helt... Ja, der spillede de jo med skjold og det hele dengang. Ja. Ja. Det bruger det, altså når jeg... Mjøl du det med hånden så, eller hvad? Ja, du ved, med hånden her. Nå, du gør sådan der, yes. Nej, du ligger også på, altså sådan her, du ligger simpelthen hånden her på, på den her streng. Ja. Det ser jo super, super fedt. I dine hænder. Så hvis vi skal opsummere her fra dagens udsendelse, så må det blive, at Bo siger, at man skal øve sig. Og så skal man øve sig, og så skal man øve sig. Og tage det alvorligt. Og komme til tiden. Og så skal man lade være med at bruge alt penge på hele tiden at købe nyt gear, men købe det rigtige gear. Og så bare give den gas derude. Er det ikke sådan, Bo? Jo, og så skal man have det sjovt. Det er vigtigt. Det er vigtigt. Ja. Altså det man tænker, når man er de her 17-18 år, eller hvor gammel man er, når man starter, og det der hele, der tænder gnisten, det må man aldrig glemme. Nej. Det er det handler om. Ja. Jeg ved godt, at livet kan bringe mange sjove ting ind, og man kan få børn, og man skal forsørge, og man skal tjene penge og sådan noget, men man skal bare hele tiden bear it in mind, hvad det var, der startede lortet. Ikke? Altså det er vigtigt. Og det har du stadigvæk? Ja, det har jeg fået igen. Ja. På et tidspunkt var det jo rigtig, rigtig meget arbejde. Ja. Altså virkelig, virkelig arbejde, ikke? Og man spillede en masse ting, man dybest set ikke har lyst til. Ja. Altså. Men sådan som jeg har indrettet nu, der... Det spiller du det, du har lyst til. Det gør jeg, og det er fedt. Ja. Det kan jeg godt lide. Original komponeret musik og med nogle dygtige mennesker. Tag den med derude. Husk at følge med her på Danske Bassister. Husk for søren da at subscribe. Det er simpelthen vigtigt for kanalen. Husk at trykke på klokkeikonen, så I kan følge med, når der kommer en ny afsnit. Og så synes jeg, at I skal lige prøve at læse lidt ekstra om Bo og gå ind og tjekke noget af det musik ud, de har lavet, blandt andet med Superfly og forskellige andre ting. Discblog er faktisk et rigtig godt sted, hvis man vil følge en bestemt musiker og se, hvad for nogle plader de har været med på. Men ellers kan man jo finde det her på Spotify og forskellige andre elektriske ting. Og så gå ind og lytte lidt til Superfly og Bo på bas. Hej! Ba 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 ba